I dagens MC, der skal vi også have kigget lidt på nogle af de her grocykler, vi har stående. I dag, der skal det handle om den her super lækre CBR 1100 Blackbird. Lad os lige hurtigt starte ud med det vigtigste. Selve modellen her, det er en 2002, og så har den kørt 96.000 km. I dag, der skulle det altså handle om den her legendariske motorcykel fra Honda af. Den her model her, en 1100, det var altså den motorcykel med den største motor i deres CBR-serie, hvilket er deres sportscykelserie. Cyklen her, den blev udviklet af Honda tilbage i 1996, og det var for at konkurrere med Kawasaki's ZX-11, som dengang var verdens hurtigste motorcykel. Og hvem vil ikke gerne have håneretten over for sine konkurrenter og sige, at man producerer verdens hurtigste motorcykel? Så det gjorde Honda altså med Super Blackbird. Selve motorcyklen her, den blev altså også opkaldt efter det daværende hurtigste fly, der egentlig fandtes. Det, der hed en Lockheed SR71 Blackbird. Men nu skal vi også til det allervigtigste på den her motorcykel, det er altså motoren. Her der har vi 152 hestekræfter og 119 Nm. Og med alle de kræfter fra motoren af, det betyder rent faktisk, at den her motorcykel den har en topfart på 272 km i timen. Og samtidig så kører den altså på 0-100 km i timen på 2,7 sekunder. Og det er altså vanvittigt stærkt, selv med nutidens moderne motorcykler. Så den her motorcykel, der kan du altså komme ud og få en rigtig frisk køretur, men samtidig så kan du også godt få en lang køretur med masser af komfort på. Der er nemlig sat styreforhøjer på. Vi har som sagt to sidetasker her bagved, hvor der også er plads til bagagen, og så er der altså et komfortsæde for Baxter-bo også. Så skal du ud og have dig en super god og legendarisk motorcykel ligesom den her, så kan den her altså nå at blive din for 39.900. Du skal bare huske, at du skal bruge et CVR-nummer, altså et momsnummer, for at købe den her cykel i og med, at den bliver solgt af en bro uden garanti. Kunne du også godt tænke dig at være en af de første, der ser nogle af de her cykler, vi får ind i bytte, så følg med ind på Facebook, Instagram, TikTok og YouTube. Giv os lige et like, tryk følg og så slå notifikationer til, så kan det være, at det er dig, der er den første, der ser den næste cykel, vi får ind i bytte. Vi ses!